Det kan indimellem være svært at finde ud af, hvilket tøj, der klæder en bedst. Specielt mange mænd er på herrens mark, når det kommer til tøjkøb, og det er her, min gæst kommer ind i billedet. Velkommen til dig, Liselotte Thyssen. Tak. Du har specialiseret dig i at give råd til mænd og til overvægtige af begge køn. Hvorfor lige den specielle gruppe? Jamen, jeg synes, at det er sådan med hensyn til stylisthjælp i dag, at for det første så er det noget, som jeg synes, at alle mennesker skulle have mulighed for at være med til. Og lige specielt med hensyn til mænd og overvægtige, der er det sådan, at dem er der ikke rigtig nogen stylister eller nogen, der henvender sig særligt til i dag. Og det vil jeg gerne være med til at lave om på. Er der sådan nogle generelle ting, man kan sige, at det her mænd er lidt usikre på, hvordan de skal gribe det an og hvad der klæder dem? Jamen, det er jo meget det her med hensyn til at købe tøj. Hvilke farver skal man kigge efter, og hvad snit skal man finde frem til, for at man får den fremtoning, som man gerne vil have. Og også det her med hensyn til at gå i butikker, der er jo også mange mænd, som ikke bryder sig om det. Og det kan man også få hjælp til. Ja, det er så det, jeg vil spørge dig om. Når der så er en mand, der henvender sig til dig, ringer eller kontakter dig via din hjemmeside, er det så, hvordan griber du det så an? Går du med dem ud og køber ind, eller hvordan gør I? Jamen, altså, det starter med, at jeg tager en snak med vedkommende selvfølgelig, for at finde ud af, hvad det er for nogle ønsker og nogle ting, som den her kunde gerne vil have hjælp til. Og så laver jeg lidt forskellige test på folk, for at finde frem til, hvordan med farver og hvad klæder dem. Og også meget sådan, at folk kan se det selv. Og finde ud af, hvad stil de skal have, alt efter hvad figur man har. Fordi man kan faktisk gøre rigtig meget med det, hvis man får det rigtige tøj på. Men du går med dem ud i butikkerne også, hvis de gerne vil have dig med ud og shoppe og finde ud af også, fordi det kan jo også være, at der er også en jungle af butikker. Hvor går man lige hen, ikke? Jo. Hvor finder man sin stil? Men der går du med ud og kigger på tøj? Der tager jeg udgangspunkt i den person, som jeg har med at gøre. Og i samarbejde med ham finder jeg så ud til, hvad er det for en stil, han gerne vil have, og hvad er det for nogle signaler, han gerne vil sende. Og så ved jeg selvfølgelig, hvor man skal gå hen, og hvad det er, folk skal kigge efter. Og samtidig gør jeg også det, at jeg selvfølgelig sørger for, at folk kan selv også. Altså, det kunne være, når man er ude i et prøverum, at jeg så finder tøj. Og så gør vi så det, at jeg prøver noget til folk og siger, kan du se det her i forhold til det, vi havde prøvet før, at det er bedre. Sådan folk kan finde ud af det selv også. Og Michael, du er jo en af dem, der har fået et godt råd om, hvordan du skulle klæde dig. Hvorfor henvendte du dig til Liselotte? Ja, det kom så egentlig af, at jeg skulle skifte arbejde og havde brug for en anden fremtoning. Og den grundgarderobe, jeg havde, den var ikke tilsvarende, så jeg havde brug for hjælp. Hvilket job var det, du skulle have? Ja, jeg skulle være udviklingschef i et ejendomsinvesteringsfirma, og havde brug for noget andet, end jeg plejede at gå i hvert fald. Og det er cirka 3 måneder siden. Det, du har fået at vide, og de råd, du har fået, er det noget, du kan bruge i dag? Jamen, det er der bestemt. Altså, jeg er blevet meget opmærksom på farver, som Liselotte siger, hvad der klæder mig, og hvad der ikke klæder mig, og omkring snit. Det er ikke helt ligegyldigt, hvad jeg får af snit. Og så også, hvordan jeg kan kombinere de ting, jeg har. Altså både dem, jeg havde, og de nye ting, jeg har fået. Hvad er det så for nogle farver, der klæder dig? Jamen, det er klare farver, og hvis det er mørke farver, så er det nogle i nogle bestemte nuancer. Hvis du skal sige sådan en ting, hvor du kan sige, at det er det bedste råd, jeg har fået, og det tænker jeg tit på, når jeg tager tøj på, eller når jeg skal ud og købe, hvad er det så? Jamen, så vil jeg sige, at det er... Altså, det har noget at gøre med at en opmærksomhed på snittene, altså at for eksempel på halsen, jeg skal have noget, der går ned i halsen, og på den måde, jeg kan kombinere tingene på. Det gør, at jeg bliver mere selvsikker, når jeg er ude, og får den fremtoning, jeg gerne vil have. Er godt tilpas i mit tøj. Okay. Og du hjælper også med at tjekke garderoben derhjemme ud og se, hvad kan bruges af det, I har. Hvordan foregår det? Jamen, det foregår på den måde, at vi faktisk gennemgår folks garderobe. Vi tager tøjet ud af skabet, jeg kigger det igennem sammen med den her kunde, og så laver vi simpelthen nogle forskellige bunker, hvad for noget, der kan gemmes, og hvad for noget, der kan komme ud eller komme til gavn for andre. Og så laver jeg så noget, der hedder en måske-bunke, fordi der ligger rigtig meget psykologisk i det her med folks tøj. Der er mange minder tilknyttet til, at folk har tit noget tøj, som de bruger det godt nok ikke, men de har ikke særlig lyst til at smide det ud og sådan, og så kan man så stille det hen, og så
efter et par måneder, hvis de ikke har kigget i det, så kan de så tage posen ud. Så der bliver altså lavet 2 bunker, en som man kan kyle ud med det samme, og en som man kan gå og kigge lidt på og se, er det her noget, som jeg kan komme til at bruge igen. Men sådan kan du sige noget generelt om, når du kigger i klædeskab, hvor meget ryger ud? Fordi det er jo også sådan, der er jo ikke mange, der har råd til, hvis det er sådan, man skal skifte hele klædeskabet ud. Er der noget, der kan bruges? Jamen, der er faktisk rigtig meget. Altså, folk har ofte meget tøj, men det, der tit sker, det er, at de har jo kørt fast i, hvordan de skal bruge det. Altså, mænd gør ofte det, når de køber tøj, så køber de et sæt, og så bruger de det. Så der er tit brug for, at man så sådan, ligesom kan få lidt inspiration til lidt fornyelse til at prøve tingene på en anden måde, end man er vant til. Så man kan kombinere på forskellige måder, så man kan så det ikke er bare det? Ja, på en anden måde, end man plejer. Plus det, at når vi så har lavet de her kombinationer, så sker der også tit det, at så får folk skal huske det, så laver jeg sådan en lille liste, som man så kan sætte på indersiden af garderobeskabet, så kan man så, når man ikke ved, hvad man skal tage på, så kan man så blive inspireret af den. Så man kan gå ind og tjekke om morgenen, hvad var det nu for noget, jeg kunne sætte sammen her. Eksempel, hvis du skal give et godt råd til, hvis der sidder nogle mænd derude og er lidt usikre på, hvad der klæder dem, eller hvad man kan gøre. Hvis du skal give et godt råd til dem, hvad vil det så være? Jamen det er at sørge for at blive den optimale udgave af dig selv, altså at få den fremtoning, som du ønsker, og det kan sagtens lade sig give sig. Kan man altid få hjælp fra en stylist, hvis man synes, man har lyst til det. Tak fordi I kom, og held og lykke med stilen fremover. Og således inspireret til helt ny stil, så slutter Middagsmagasinet for i dag. Vi er tilbage med flere nyheder kl. 16.05. Farvel, tak for nu.